Ritt Bjerregaard, overborgmester i Københavns Kommune. Nu står vi her på din rådhusplads, og endnu en gang så har du åbnet mode, eller dørene for modeugen. Men det er ikke kun det. Nu har vi også et stort telt ude på pladsen. Hvordan kan det være? Det skyldes jo simpelthen, at I har så mange kreative kræfter hos jer selv, så I kommer op med mange nye og gode idéer. Og der er jo begrænset, hvor mange der kan være inde i rådhushallen, så derfor synes jeg, det er rigtig spændende, at vi har fået det her. Jeg glæder mig til, at jeg skal ind og opleve det nu her med et øjeblik. Hvad bliver det næste år så? Ja, det er jeg jo sådan set også rigtig spændt på, fordi det er ikke mig, der finder på det. Så jeg er også spændt på, hvad der kommer næste år, og så må vi jo prøve at se, om vi også kan klare det. Men hvor vigtigt er det for dig som overborgmester, at det her bliver en stor del af en københavnerbegivenhed? Ja, men det er vigtigt, fordi jeg tror, at det i høj grad er med til at præsentere København og sætte København på dagsordenen netop som en kreativ storby. Og der har det her jo vist sig at slå rigtig, rigtig godt igennem. Så jeg er lidt stolt over at kunne være med til at lægge hus til det. Og som noget nyt, så prøver man jo også at få flere, kan man sige, almindelige forbrugere ind. Altså ikke kun den inviterede presse og den inviterede del. Hvad siger du til det, at det skal være almindelige mennesker, man der også skal ind og se det? Det er jeg jo rigtig glad for, og det var derfor, vi var med til i starten at støtte, at vi havde de her store tavler, hvor man kunne følge lidt med i det. Jeg tror, det er godt for københavnerne også at være en del af det, og også at blive lidt stolte over alt det, modskaberne kan. Og nu er det jo starten af modeugen, og du skal ind og se Elise Gug lige om lidt. Hvordan kan det være, du har valgt det modeshow? Det er først og fremmest valgt, fordi det var nyt, og det var anderledes, og det er nogen, der er med for første gang. Og så håber jeg på, at jeg også kan få passet det ind, så jeg kan se Susanne Rützow her i aften, sådan at jeg også ser en af dem, der har været med lidt længere. Så nu er du jo ikke sådan på den måde en modepige. Du er i hvert fald ikke kendt inden for modebranchen, men efterhånden, så må du begynde at glæde dig lidt til modeugen hver gang. Jamen, jeg glæder mig til at se det. Det ligger jo sådan set ikke lige op af noget af det, jeg selv nødvendigvis skal gå med. Men det gør jo ikke noget. Altså, det er jo dejligt som borgmester at se så mange kreative kræfter. Så nu skynder jeg mig ind. Ja, godt. Det er en god modeuge.